Hej YouTube, Smooth iPhone.dk her. I dag vil jeg vise jer, hvordan man jailbreaker sin telefon. Sin iPhone selvfølgelig. Og lad os komme her. Det første du gør, det er at åbne Safari. Og du går ind i denne hjemmeside her, som hedder jailbreakme.com. Det næste du gør, det er at du trykker. Eller du kan læse alt det her hvis du vil, og være sikker. Eller du trykker free. Det vil jeg så ikke gøre nu, men der står install her. Free install, det gør du. Når du så installerer Cydia, vil den komme frem her i den side i din homescreen side. Og den vil sådan noget Cydia. Det du gør, det er at åbne Cydia. Og den loader i lang tid, ved jeg. Det her, det er, du har nok sikkert hørt om jailbreaks på nettet, for eksempel Braggrain og Red Snow. Men det her, det er den nemmeste vej, du kan gøre det på, synes jeg selv i hvert fald. Det virker 100%, det er virusfri. Så ja. Det skipper vi lige det her load med. Så er det sådan noget. Welcome to Cydia. Ja. Og det du gør nu, det er at du går ind i source. Nej, manage. Undskyld. Sources. Og du skal add den her source. Gå ind i edit her. Og så står der add her ved manage. Og så skriver du så det der, Cydia Regular.us. Det er noget. Lige der. Den der. Det skriver jeg lige selv, for du skal se. Cydia. .us. Og er der source selvfølgelig. Så videre. Og så kommer du, så vil den lige download, så det kommer ned. Så når den kommer frem, så vil den se sådan ud med en computer på. Ups. Og du går, trykker sådan. Det du gør nu, det er at du går ind i, hvis du har free programmer, gratis apps, spil, så download den her Installers 4. Du trykker på den. Det går ikke så godt. Og din der vil sige install. Min der siger modify lige nu, fordi jeg har programmet, og den vil se sådan der ud, når du er færdig. Det du så gør nu, det er at du går ind i Installers 4. Og den vil selvfølgelig se sådan ud. Og der står Installers 4. Og alt det der. Det du så gør nu, det er at du går. Der er 5 valgmuligheder. Der er home, browse, search, downloads and updates. Det er hvad der er. Det du gør nu, det er at hvis du kender et program eller app, program eller spil ind i App Store, så searcher du bare, eller søger efter det her. Men det jeg vil gøre, det er at lige vise dig hurtigt, hvordan man downloader det, fordi det er ikke helt nemt at downloade. Nu tager jeg bare lige en random app. Der står download her med grønt. Det trykker du så på. Ups. Og der betyder file app, eller media fire, eller file dude. Men det jeg bruger, det er det nemmeste, synes jeg selv. Det er file app. Nu kommer du ind på file apps hjemmeside. Og det du gør nu, det er at du trykker regular, hvis du er free user, eller hvis du er premium, så betaler du for det dyre noget derovre. Det jeg gør, det er, det er at trykke regular, fordi det virker bedst for mig. Jeg vil ikke betale for det. Og så vil den vente her i 15 sekunder. Der kom den, og der vil stå klik her til download, ja. Når du trykker der, så kommer den ind her ind i dine downloads.
Og så vil den selvfølgelig downloade her ovenover. Det er fordi jeg har downloadet lige at spille her. Men det er lige meget. Der vil stå noget her, og så skal du vente indtil der står 100% og den er færdig. Det du så gør nu, det er at vi leger bare, at du har downloadet FIFA World Cup. Kommer det herfra. Install, send, IPA eller delete. Du skal ikke delete den, og du skal heller ikke sende den, du skal install. Når den er installeret, så er du bare heldig. Du har fået et nyt program, og du har jailbreaket din telefon. Du kan få alle de programmer og apps, du vil have gratis. Det her det er Smooth iPhone.dk, og jeg vil gerne have den næste video, der bestemmer du, hvad jeg skal, så du ved, vise om iPhone. Hej drenge og piger. Peace.